Hey, i den her uge har jeg tænkt mig at vise lidt om dykkeudstyr og hvordan man skal på bedst mulig måde komme frem til det resultat, man gerne vil have. Og så vil jeg give jer lidt tips og råd, som jeg har lært med tiden. Ja, første gang, når I køber jeres dykkerfører. Kan I se den her? Det er en størrelse 45-46. Jeg bruger normalt 43, men på grund af, at man skal have en sok i, så er der altid købt lidt ekstra. Så de får ikke få lov at arbejde i den, skal helst gerne smuble lidt herinde. De her kan også udskiftes, så vi siger, at vi bøjet den her op. Men de kan bare udskiftes med andre nogen senere her. Husk altid, når I har været ude at dykke, frisk, og vende vrangen ud af. Eller så får I sådan nogle der. Det vil sige, at de begynder at rådne indenfra. Så. Ja. Husk det nu at vende dem om. Ellers dykkertaske. Vi er også klar at anbefale. Den har den godt nok lige været derude, men ja, den er ikke så super lige nu, men det er fint her. Det gode ved dem er, at de er vandtæt. Og som I kan se hernede, så sætter der en ventil. Ja. Som gør, at man kan lukke vandet ud af dem. Og ja, ikke få vand i bilen, og sådan noget til først lukke ud, når man skal have det ud igen. Eventuelt på litan eller på toilettet eller hvad man har. Udover det, dykkerlygte. Anbefaler jeg selvfølgelig at købe en god en. Mange gange så kan man købe en kinalygte, men mange gange så går de stykker. Der har været stor debat om, hvad man skal gøre og sådan noget, men jeg har været heldig med den her model. Og en måde jeg gør for at holde den lidt ekstra ved lige vand, det er, at jeg giver enten kløverviseline eller læbefromad i selve gevindet heroppe. Og ved O-ringene, bare lige for at holde den ekstra tæt, så det ikke kommer vand ind. Ellers så har jeg en reservelampe. Altid rart, hvis du render tør for strøm derude, så er du altså fucked nogle gange. Så få en ekstra lampe med. Gokkejern, det kan nogle gange være godt. Fladfisk eksempelvis, jeg synes de er besværlige at slå ihjel. Så gokkejern til fladfisk. Kniv. Den her, den synes jeg selv er super, den her kniv her. God spids. Lige til at stikke ned og aflive fisken. Og den sætter godt i selve den her strop. Lys. Har jeg valgt at tage sådan en her. Vandtæt og stødsikker. Forskellige funktioner på den. Risker til bilnøgler, hvis du har mekaniske bilnøgler og hvad du end har. Jeg graver dem her ned i sandet, hvis der nogen skulle stille min task, så er der sådan en her. Og så lige den her, der ligger der toiletpapir. Det er sgu meget rart at have en tør stykke toiletpapir, i stedet hvor man skal bruge sand eller flintsten, det sviner sådan. En anden her, der har jeg batterier i, hvis jeg skal løbe tør på batteri. Udover så har jeg min maske heroppe. Der ligger nogen af det her. Husk det, når I køber jeres mask, eventuelt rengør dem. Selve glaset med tandpasta. Det gør, at det ikke dukker inden i. Så giv dem en ordentlig gang med noget tandpasta til at starte med. Der sidder sådan en silikonefuge uden på glaset herude, som gør, at den dukker til. Ellers så har jeg bruger sådan en her. Da jeg dykker selv, så jeg synes, den er super rar. Den lukker, når du dykker ned, og så lukker, når du dykker op. Jeg ved godt, der er mange fordomme mod det, sådan en her. Som sagt, jeg dykker solo, og hvis jeg får blackout, så er det fuldstændig ligegyldigt. Så er jeg kun mig selv alligevel. Ellers så bruger jeg sådan en, den her bruger jeg nogle gange. Det er bare for at markere, hvor mit gear ligger henad, så jeg kan finde tilbage. For nogle gange, hvis du dykker ud om natten, så kan det være super svært at orientere sig, hvor fanden du egentlig er henne. Så ja, put et lys op, eventuelt en af de der små cykelnogen der, man kan sætte op, hvor der står blinker eller et eller andet, eller noget refleks. Eksempelvis en refleks vil du kunne lyse ud fra vandet af og se, men folk der vil gå forbi vil ikke kunne se det, så dit udstyr ikke bliver stjålet. Også bare en idé.
Arbejdsløs, mens jeg tager tøj på og sætter gear i gang. En arbejdslygte, mens jeg bare spænder på min bøje. Eksempelvis, den har noget justerbart. Den her. Det er ikke en super god lygte, men det er en god arbejdslygte, hvis man skal et eller andet og have begge hænder fri. Min harpun. Det er bare sådan en af. Der er ikke noget specielt over den. Det er bare et billigt brand. Men jeg dykker ikke så dybt, så det er fint nok for mig. Så har jeg sat sådan en lille kameramonterings på her. Der har jeg sat sådan en rørbøjle på, fordi det andet det er brækket. Så det er sådan et metalstykke, der er sat på nu. Så nu holder den okay. Jeg har den ikke den ene gang. Udover det er der mange, der godt kan lide at fiske med bungee-line. Det vil sige, at det er sådan en gummistrop, som man spænder på. Så den ligesom afgiver sig, når den folder sig helt ud og bruger al snoren, der er herhen, så det giver et stort ryg, så den har en mere glid tilbage. Men det har jeg valgt ikke at bruge her. Heroppe, der er også lidt vigtigt. Den der. For nu det her, hvis I har bare sådan en metalbøjle, det er bare ligesom en snor, der sidder i metal. Få det udskiftet, det er super farligt at fiske med. Den her kan jeg anbefale, og hvis du bruger dem med snore i, hvor det kun er ren snor, kan jeg også godt anbefale. Resten, det kan jeg egentlig ikke rigtig sige god for. Pas på, fordi du kan få revet hele hånden op og alle mulige andre, hvis lortet flækker. Dem her, det gør sådan, så du passer lidt på dig selv. Ja. Heroppe, der har jeg købt sådan, eller det har jeg ikke. Det er bare sådan en aftale i. En af den har jeg en lille slipmaskine til, så den spidser jeg hver gang, jeg er ude. Jeg er ikke lige spidset den her gang, men det gør jeg senere. Det er så min bøje, jeg lige har til tørre her. Bungee-line, det er sådan 5 meters, den her, den kan jeg klart anbefale, da den kan strækkes op til 15 meter. Og den ligger ikke og flyder alle mulige steder, det er super nice at på. Jeg kan kraftigt anbefale på sådan en bungee-line-bog. Ellers så har jeg net herom. Den hænger lige lidt til tørre her. Min har jeg valgt at bruge manet i. Så har jeg sat nogle store kabin her i. Det er super nice, hvis du har dykker handsker på, og man kan få fat i dem. De små heroppe, de kan godt være svære åbne, hvis du har handsker på. Husk telefonnummer og navn, så folk kan finde jer, hvis jeres bøje bliver væk, eller I ikke kan findes til søs igen. Så er vigtigt, at I får navn på og telefonnummer også. Lige en lille ting mere. Antiduk. Det her det er for biltema. Jeg tror, den koster 30 kroner eller sådan et eller andet. Som I kan se, så er den blevet godt brugt. Til jeres masker, i stedet for at købe de der små bitte fesenflasker til en 50'er stykke, så køb sådan en af det. Noget nemmere. Ellers batterier. Når I køber dem, får du dem ordentligt nogen. Dem her, det er protected circuit på, det vil sige, at de kan ikke sprænge i luften og sådan noget, hvis der sker et eller andet. Vi har set skræmmende billeder med folk, hvor deres lygter springer i luften under vandet simpelthen, og det ønsker I ikke. Dem her kan jeg godt anbefale. I kan købes, jeg har bare googlet dem på nettet. De hedder med noget power eller andet. Ekstra. Der ligger også nogle batteriguides, hvor meget man kan få ud af batterien og sådan noget på nettet. Jeg vil prøve at linke lidt til det også. Jo, til folk, der bruger mindre bøjer, så kan jeg anbefale sådan en fangstkrog her, som I simpelthen bare sætter på jeres bøje. Og stikker den igennem fisken, og så lader I den egentlig bare hvile her på. I kan også montere den i jeres bælt. Og I kan også bruge den her til at aflive fisken med os. Men ja. Jeg vil lige at bruge nettet derude. Jeg har bare en stor bøje. En af de andre ting, jeg har valgt at bruge, det er den her. Den bånd, jeg bruger til at filme med. Det er kamerahuset til det kamera, jeg filmer med. Og så er der et lille lys nedenunder. Jeg ved godt, det kan skræmme ørerne væk og sådan noget, men det giver et meget godt lys, og det er et rigtig bredt spektrum, den laver, når man prøver at filme sit dyk. Jeg synes, det er ret nice, og det kan fås omkring, jeg tror, det er 150-200 kroner eller sådan noget. Måske lidt mere. Så, ja. Dykkerdragt. Jeg har en 7 mm her. Jeg vil sige, hvis du går efter en 7 mm, så skal du være, så er det fordi, du vil
også dykke, når det er vinter. Ellers så vil jeg sige, at man skal tage en 5 mm, hvis du ikke har planer om at dykke om vinteren. Jeg synes nemlig selv, at den er lidt besværlig at svømme rundt med, fordi den er så tyk, og du skal holde så meget bly på og sådan noget. Så ja, jeg anbefaler, men tag en 5 mm, hvis der du ikke har planer om at dykke om vinteren, og en 7 mm, hvis du har planer om at dykke om vinteren. Lidt tips og tricks. Ja, det er sådan en rørisoleringsting. Den kan du bruge på din harpun, hvis du hælder for meget udstyr på den. Så kan du få løfteevnen på den, så at den udligner sig selv igen. Ved at sætte det her på, og så slibe det lidt ned og gøre lidt på det. Men ikke, jeg bruger det ikke selv, men det er en billig alternativ løsning, hvis du har en for tung harpun, men ikke sætte sådan noget her på. Bly og veste. Jeg kan godt lide selv elastikbæltet herhen, da det er rimelig solidt, og det kan give sig lidt. Anbefaler kraftigt, at man får sådan en her i, til at holde din bøjeline, så den sidder centreret på din ryg. Hvis du er altså mig, en lidt større person, som skal bruge flere bly, så anbefaler man går i sådan noget her, så man ikke har for meget til at hænge. Kun i din talje her, så, og her kan du få sådan nogle utallige stykker bly til at sætte i forskellige steder. Ellers har jeg anskaffet mig en trolleyvogn. Den er sgu meget rar, når du slæver rundt på 16 kilo bly. Den her, det er sådan en lille fikst en, der kan ligge bag i bilen. Det fylder ikke ret meget. Jeg skal løbe 60 kilo, og det er sgu meget rart, hvis man skal gå 2 km for at komme ned til det vand, man gerne vil være i. Så har jeg fundet sådan en fætter her også. Jeg bruger den til at slippe min spydspids på. Knive og så videre. Det fandt den i Lidl til 1.500 kroner eller sådan noget, så det var ikke alverden. Kan godt anbefale den, fordi det kan godt være besværligt nogle gange at lave sin spydspids helt spids, hvis du lige laver et stenskud eller et eller andet, så bliver den lidt flad igen. Så den kan jeg godt anbefale også, at man får fat i et eller andet. Eventuelt en slibesten eller bare et eller andet, så man hurtigt kan komme i gang igen.